Hej, Hej, jeg hedder Sille, og jeg hedder Bella, og og vi er 12 år gamle, begge to. jeg bliver 13 om et par dage. Ja, jeg bliver 13 om et år. Du er sød. Og vi laver mange sjove ting, og det synes vi også, I skal have glæde af. Ja, rigtig mange underlige ting, og vi kan finde på hvad som helst. Ja, hvad tænker I nok, at vi siger hvad som helst, hva'? Vi kan bare finde på hvad som helst. Ja. Hvad er det, vi finder på? Så bare hvad som helst. Det finder jeg bare på på et eller andet tidspunkt. Ja, og i dag, der starter bare med at sidde ved computeren, og så de andre dage, der filmer vi noget på et kamera og lægger det over. Ja. Men det er, når vi er hjemme hos mig. Ja. Fordi hun har ikke Nej, nej. Spændende. Og Ja, yes. Hvad laver du i din fritid, Sille? Hun Ja. spiser chips. Spiser chips. Slik. Ja, i går ædte vi faktisk halv kilo dip. Og vi er faktisk ikke tykke. Men det gør tak for info. Mm. Yes. Og I kommer nok også til at se rigtig mange videoer, hvor vi ser Tardus ud og prøver på at danse. Tardus. Ej, Sille, hold op med at kalde det. Det er dumt. Okay, det lyder Det er rigtig dumt. Nelly for Tardo. Nej. Ja, okay. Og I kommer nok til at se, hvor vi danser rigtig mange gange. Ja. Hvor vi ser dumme ud. Ikke Tardus, nej. Vi har lavet en hel masse danser, så når vi elsker dans. Jeg elsker altid at danse. Ja. Så elsker vi også tips Nemlig. og dig. Og chokolademus. Yes. Og der kommer nok meget snart en video, når vi danser meget, meget, meget snart. Ja. Så snart som det skulle næsten være i dag. Det gør bare, der kommer en idé. Nemlig. Yes, det kommer også lige an på, hvor mange der ser den her i dag. Det er mange. Men til dig, der sidder derude, Dig. du skal se vores næste video. Som er, hvor vi danser. Og vi er ikke sådan noget, vi kalder vores vlog eller sådan noget. Ja, hvad Vlog. står det egentlig for? Skriv det lige ned i kommentarer. Ja, vlog. Hvad sker der? Vlog. Vi sidder sgu da ikke ad os med vitaminer, som samtidig med, at vi logger, mand. Totalt dumt. Hold kæft, hvor du var dårlig. Så dårligt dine jokes. Du ser bare lækker ud i de der bukser. De bukser klæder bare sådan dit hår. Hold kæft, hvor du bare ikke sjov. Okay, vi ses meget senere. Ja, vi ses. Hej. Hej.